Synet er den vigtigste sans for folk, der kan se. Tænk på øjet som en hul kugle, der tager lys ind og laver det til billeder. Hvis vi forstørrer øjet og kigger ind i det, kan vi se hvordan. Inde i øjet er der forskellige dele, der laver billeder, som hjernen kan forstå. Hornhinden ligger yderst og dækker iris. Linsen er lige under nethinden, og nethinden dækker indersiden bagerst i øjet. Nethinden består af et lysfølsomt væv. Dette lys skal hjælpe os til at forstå, hvordan vi laver billeder. Øjets form er vigtig for, at vi kan fokusere og stille skarpt på det, vi ser. Ved normalt syn fokuseres billedet præcis på det punkt på nethinden, som hedder brændepunktet. Men hvad sker der, hvis øjet er længere end normalt? Jo længere øjet er, jo længere afstand er der til brændepunktet. Men hornhinden og linsen bøjer stadig på samme måde. Derfor rammer brændepunktet et stykke foran nethinden, i stedet for på selve nethinden. Det gør det svært at se ting, der er langt væk. En person med et langt øje er nærsynet. Briller med minusstyrke kan hjælpe på dette. Brillets linser spreder lyset, der kommer ind af hornhinden. Det flytter brændepunktet længere tilbage, så det rammer nethinden. Langsynethed er bare det modsatte. Øjets længde er for kort. Brændepunktet er bag nethinden, så det er svært at se ting, der er tæt på. Briller med plusstyrke kan hjælpe på dette. De kan samle lyset, der går gennem hornhinden, så rammer brændepunktet igennem nethinden.